Han sådan længe ventet comeback i FC København-trøjen. Hvordan var det? Ja, det var hårdt. Vi vidste godt, at det skulle blive en svær udkamp mod FC Vestsjælland, så de gør det svært for os også i første omgang. De gør to mål på to chancer, som de får, så bliver det en svær kamp. Men synes vi viser styrke med, når vi kommer tilbage i andre omgang i hvert fald. Så nu skal vi... Det er også ikke nogen god kamp for hele holdet i dag, så nu skal vi bare prøve til at lære os af de fejl, vi gjorde, og sen skal vi gøre det bedre nu til kampen mod Dnipro. Du skrev kontrakt med klubben så sent som i mandags og blev kastet i ilden her allerede. Hvordan var det? Ja, det var hårdt. Ja, jeg har haft en lille ferie for mig, men at prøve at holde i gang selv også selvfølgelig, men det er altid specielt, når man kommer og skal spille fodbold. Sådan er det jo. Og ind i Superligaen, så beviser det bare, hvor god ligaen er. Så jeg har det hårdt i dag, men forhåbningsvis så skal jeg bare komme ind i det mere og mere og spille bedre kampe fremover. Hvad giver det her rygstød trods alt at komme tilbage? Ja, men det er godt. Det er også et ungt hold, som spiller i dag. Så når man er nede under 2-0 uge, så er det rigtig svært at komme tilbage. Og det, vi så i pausen her, at nu skal vi må vise lidt stolthed. Nu skal vi kraftigt gå ud og gøre to mål, og det er minimum to mål, og det gjorde vi. Og sen kunne det ændre det begge hold. Stefan stod en rigtig god kamp i dag også, så vi skal åbne os snap til, hvis vi skal spille FCK stil. Og hvordan var det at have trøjen på igen? Det er meget dejligt. Jeg vil ikke tage den af. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.